jeg har set i dag, er nogle grupper af studerende, som er sindssygt gode til at finde sådan udfordringer og problemer inden for de emner, de er givet. Jeg synes, der er nogle af de ting, jeg har hørt, hvor jeg tænker, hvor kommer det fra? Hvordan kan man fylde på det i løbet af 3 timer? Så jeg ser sådan, jeg mærker sådan, det sprudler dejligt af idéer og ting, som man sådan reelt gerne vil løse. Det er jo også nogle af problemerne, er jo nogle sådan halvtunge problemer. Og man kan mærke, at der er sådan et drive bag, så det ikke bare er, fordi det skulle de, fordi de var til hackathon. Og det synes jeg er rigtig dejligt at opleve. Og jeg synes, det er rigtig dejligt at hvad kan man sige, sådan at se de studerende dyrke det her drive, fordi noget af det, som jeg så også oplever, når de kommer ud i virksomheder som vores, og enten som praktikanter eller som ansatte, det er jo, at det giver dem noget øvelse i at formulere problemstillinger, forholde sig til virkeligheden. Hvad er det for en virkelighed, vi skal indgå i? Men lige så meget også at arbejde sammen med folk. Og det her med at høre andre i gruppen og give indspark til hinanden og rent faktisk på sådan ret kort, intensiv tid få formuleret noget og få lavet et produkt. Fordi det er sådan en ret værdifuld ting at kunne, når man skal ud i virkeligheden. Men det er jo ikke, fordi vi laver hackathons hele tiden, men det er jo noget af det, vi laver. Vi definerer problemer. Vi taler om, har vi fundet det rigtige problem? Hvem er det et problem for? Og det er lige præcis det, de øver sig i her. Så det er så godt. Det er super værdifuldt, at de er med til det her. Man kan også mærke, hvordan det giver noget godt i forhold til at lære inddrage andre fagligheder og forskellige perspektiver på problemer. Så jeg synes, det er super godt, at de går til hackathons.